ikke det her. Hej. Og velkommen til. Bare et lille glas. Eller ost med ost på. I dette afsnit vil jeg drikke et glas vin, mens jeg prøver at lave en bånd med mit hår. Fordi mit hår er klamt. Derfor. Og så er det egentlig meningen, at jeg skal tale om ting, men jeg har ikke sådan rigtig fundet ud af, hvad jeg vil tale om, så jeg siger nok bare noget. Velkommen til mit hjem. Det er smukt, ikke sandt? Men sådan, ja. Jeg kan ikke finde ud af hår, bare så I ved det. Det er derfor, jeg tænkte, det ville være sjovt. Ja. Vin er godt, fordi jeg har fucket meget op i dag. Det er ikke noget nyt. Men jeg har fucket op alligevel. Hvad har jeg fucket op, spørger I? Det er et meget godt spørgsmål, små børn. Jeg drikker lige noget vin først. Hvad var det spørgsmål, var? Nå ja, jeg har fucket op. Jeg er ikke god til at lave mad, okay? Jeg prøvede at bage et brød. Jeg har kun haft en bånd 2 gange i mit liv. Og min kæreste har sat dem begge gange. Og jeg aner ikke, hvordan hun gjorde. Det var også fordi mit hår var klamt. Nå, I ved nok ikke, hvem jeg er, fordi der er ingen, der ser mine videoer på YouTube. Selvom de faktisk er rigtig, rigtig gode. De er ikke alle smag, men de er rigtig gode, synes jeg. Hvordan fuck sætter man en bånd? Og så gjorde hun sådan her. Og nu mangler jeg min elastik. Ah! Au. Jeg behøver ikke hjælp alligevel. Okay. Jeg tror, vi har den. Vi har den. Houston, vi har den. Har jeg sat en bånd nu? Har jeg faktisk sat en bånd? Jeg troede, det ville være sværere. Jeg kan så selvfølgelig heller ikke se, hvordan jeg ser ud, men jeg ville gå ud fra, at I ville sige det, hvis jeg nu så dum ud. Nå. Videoen er måske mørk. Med mindre jeg har fundet ud af en eller anden smart måde at ændre farverne på. Hvordan går det? Er det sådan her, en bånd fungerer? Jeg har drukket det her glas vin alt for hurtigt. Men hey, jeg fik et ønske opfyldt i radioen. A Star Is Born er virkelig en af mine yndlingsfilm. Er det mærkeligt, at jeg har været inde og set nogle gange? Jeg er blevet kaldt mærkelig før. Jeg er blevet kaldt mærkelig mange gange i mit liv. Af forskellige årsager. Er jeg mærkelig? Muligvis. Men jeg ønskede Is That Alright, fordi den bliver aldrig spillet i radioen, og det er min yndlingssang. Det er en af mine yndlingssange nogensinde. Og den minder mig om min kæreste, Christine. Hej. Og så opfyldte det. Fordi hey, alle elsker at Star Is Born. Og det er fedt. Lady Gaga skulle have vundet Oscar for bedste skuespiller. Men altså. Verden fungerer jo ikke, åbenbart. Men altså, har den nogensinde gjort det? Har jeg nogensinde gjort det? Nej. Jeg skulle måske have nævnt og tænkt på, at jeg er meget lightweight og sådan. Et glas vin, så er jeg godt tipsy, og det her, det er mit andet eller tredje. Jeg er ikke god til matematik. Hej bitch. Bare lige en shout-out til min homie. Bro, Kardashian, bro, bitch. Men ja, jeg har vundet en fidget spinner i radioen før. Det var fedt. Fordi man skulle skrive og brokke sig over et eller andet. Og så skrev jeg og brokkede mig over folk, der tror, at Sherlock Holmes er heteroseksuel. Det kan jeg lave en anden video om. Og folk, der ikke tror på John Locke. Og jeg skrev sådan, jeg brokkede mig over
alt det. Og jeg brokkede over heteronormativitet. Jeg stavede det forkert i min sms. Det var lidt pinligt. Men jeg brokkede mig over det. Det ændrede ikke på min pointe. Og de læste ikke helt op i radioen, men de nævnte et par af mine pointer. Det var en meget lang sms. Og så skrev jeg der ind igen og brokkede mig over, at de ikke læste hele min sms. Og jeg brokkede mig ret så kraftigt over det. Så fik de den sms. Og så læste de hele min sms op. Så det virkede. Det virker altid at brokke sig. Jeg er god til at brokke mig. Jeg brokker mig altid. Jeg brokker mig over alt. Ja, så læste min sms op. Og så valgte de, at jeg skulle være dagens vinder. Og så vandt jeg en fidget spinner. Men jeg vandt stadig. Jeg kom også i radioen på et andet tidspunkt. Hvor at... Hvornår var det? Nå ja, men det handlede om sådan... Jeg ved ikke, hvad det handlede om. Men i hvert fald så skulle man skrive og underskrive sådan... Med alle de ting, man identificerede sig som. Det handlede om noget med diversitet eller sådan noget. Og så underskrev jeg med alle de ting, jeg identificerer mig som. Biseksuel eller kvinde og... Ja, sådan nogle ting. Og jeg sluttede med at skrive John Locker. Fordi jeg er en John Locker. Slå det op, hvis du ikke ved, det er. John Locke. Jeg tror på John Locke. Jeg lever efter John Locke. Jeg lever mit liv efter John Locke. Alt, hvad jeg laver, er John Locke. Alt, hvad jeg er et eftermæle af John Locke. Det skrev jeg så. Jeg skrev også mit navn og hvor gammel jeg var. Christina, 22 år. Yay! Og så... havde ham i radioen åbenbart bare skimmet igennem min sms. Så han nævnte en af mine mange pointer. Jeg tror, jeg havde mindst 5 i min meget lange sms. Hvis det ikke er gået op for jer nu, så kan jeg ikke rigtig fatte mig i korthed. Nogensinde. Spørg alle. Nogensinde i verden. Spørg min lærer, spørg mine venner, spørg min kæreste, spørg mine forældre, spørg. Spørg Obama. Hvorfor ikke? Jeg kan ikke fatte mig i korthed. Og hvis jeg har noget at sige, så har jeg meget at sige. Sådan er det bare. Pasta. Og det er for det meste sådan her, jeg har samtaler. Så I skal ikke tro det bare, fordi jeg er fuld. Mærkelig. Jeg er også mærkelig. Det er fordi, jeg er mærkelig. Men ja, han skimmede igennem min sms. Og sagde måske én pointe. Jeg kan ikke huske, hvad jeg skrev i sms'en. Men jeg kan huske, jeg var sådan, hey... Hey, og det er ikke okay. Og det er ikke... Spilder vi. Og det er ikke den verden, jeg vil leve i. Og det er ikke sådan, Danmark skal være. Og... Det er sådan, at min sms var. Men han skimmede gennem min sms. Læste ikke den del op, fordi den var ikke vigtig nok, åbenbart. Men læste et eller andet op. Eller han læste det ikke engang op. Han fortalte noget. Han fortolkede min sms. Han fortolkede en af mine pointer i min sms. Og havde ignoreret de andre. Og så sagde han det meget kort. Og så sagde han... Husk, jeg havde underskrevet, at jeg var... Jeg havde Christina. Jeg var 22 år. Jeg var biseksuel. Identificerede mig som biseksuel. Og John Locker. Og andre ting. Og så sagde han, at sms'en var... fra John. Så blev jeg pissed. Igen. Og skrev ind. Igen. Og skrev, at jeg ikke hed John. Jeg hed Christina. Ligesom jeg havde skrevet. Jeg var faktisk en 22-årig kvinde. Jeg hed ikke John. Ikke. Jeg var John Locker. Jeg hed ikke John. Jeg hed Christina. Som jeg skrev. Og jeg fik en undskyldning tilbage fra ham, der tager imod sms'erne. Og siger, ja, det skal gå hurtigt, vi skimmer igennem sms'erne. Og det kom åbenbart igennem til ham i radioen. Kasper Harbo, tror jeg, han hed. Så hvis du ser med. Hey. Jeg håber, jeg ikke ser alt for åndssvag ud, kom jeg lige til at tænke på.
Måske skulle jeg tage noget. Men det kom igennem til ham. Og så fik jeg en offentlig undskyldning i radioen fra Kasper Harbo. Harbo, det var ret sjovt at spille. Jeg havde virkelig mange NK'er. Mest fordi jeg ikke kunne huske, hvad de hed. Så jeg blev ved med at få nye. Jeg var en slot på Harbo. Ja. Så jeg fik en offentlig undskyldning i landsdækkende radio fra en radiovært, fordi han kaldte mig John, og jeg hed ikke John. Jeg tror ikke, det er en god idé at lade mig være alene med vin. Men jeg tænkte, det her kunne være en serie, så det kunne være spændende, hvis der er nogen, der gider at se det. Men ja. Det var i hvert fald en historie om min radioeventyr. I guess. Og jeg fandt ud af, at jeg kan finde ud af at lave en bånd, måske. Og nu er der ikke mere vin. Så jeg går ud fra, at vi måske skal stoppe her. Men jeg har mange andre ting at sige. Så måske fortsætter vi. Jeg ved det ikke. Det kommer an på, hvor meget vin jeg har. Ja. Tak for i aften, små børn. Vi ses måske en anden gang. Hej.